Yeah, sort of flow. Jeg går da fucking udskruer du også, mand. Ja, det har jeg da. Nerd. Jeg gider aldrig at gøre det der. Skal lige se. Der er for opsomme steder. Hvor er jeg? Kommer ind. Der. Der. Jeg skal snart til at se. Hvad er klokken? Ja, lige. Det mangler vi. Det er også vildt nok at lægge en busterminal og en togterminal lige op og ned ad hinanden. Ja, fordi så kan jeg, både personale komme frem. Jeg tænker godt nok, at det kommer til at generere folk. Jo. Det ligger lige op og ned ad hinanden. Ej, jo, men det er derfor, at vi bruger samme busstoppested. Du er med derfor. Så